Velkommen til FJ Agros præsentation af kodriveren. Kodriveren er en varmegalvaniseret konstruktion, der er modulopbygget og kan ændres i både bredde og længde, så den passer i enhver stand. Der er hejs med frihøjde og 180 cm frigang under bommen. Der er samtidig elektronisk belastningsovervågning af fremdriftsmotor, hvilket er med til at skåne køren. Kodriveren leveres med trinløs justering af kodriverens fremkørselshastighed, returkørsel og skrabehastighed. Step-funktionen, som kan kobles sammen med malkesystemet, gør, at kodriveren aktiveres, når der kommer ledige malkepladser. Kodriveren fås med kraftig fleksibel sektionsopdelt gummiskraber, som gør skrabefunktionen yderst effektiv, også ved ujævn underlag. Hos FJ Agro garanterer vi for kvalitet og et godt håndværk. FJ Agro. Et godt valg.